Opus 2. Om lille Peter, der rakte tunge. Hør nu om Peter, den frække unge, der altid skulle gå og række tunge. Hør hans historie og læg dig på sinde, hvad der vil ske, hvis den ikke bliver inde. For han rakte tunge af alle, han så, så tungen til sidst var ganske blå. Hans tunge blev mere end grim, den blev hamper, blev udstrakt og lang og fik udslagende kramper. Han rakte af en, han ikke kunne lide, og så sad den fast, kunne ikke komme fri. Der hang den og blafrede, til grin og til pynt. Men Peters problemer var først lige begyndt. Der hang den og blafrede, til grin og til pynt. Men Peters problemer var først lige begyndt. Han stod på et posthus, og så kunne han mærke, der kom en og fugtede et 5-kroners mærke. Først kom der en, og så kom der 12. Peter var i slikkeriets vold, for alle kom hen og fugtede portoen. Han endte med lim over hele torsoen. Mærkerne klæbede til spyttet og savlen. Peter fik frimærker helt ned til navlen. Han prøvede at flygte, men klæbede til døren. Så kom der et postbud, en der hed Søren. Han tænkte, sikke en underlig pakke, så Peter røg ind i de store stakke. Han blev sorteret ned i en sæk og som ekspresspost per flyver sendt væk. Først blev han ekspederet til Canada. Der endte han straks i en sending til Panama. Italien, Holland, Tjekkoslovakiet, Spanien, Lolland, Ydre Mongoliet, ja selv Makedonien blot til eksempel. Og alle vejene, der fik han et stempel. Men endelig kom Peter retur til sig selv. Og der var han fuldstændig stemplet ihjel. Der var trykket overalt på Peter. Hele hans posthume rejse kunne man se der. Til himmelen rakte hans sidste frankering, og brevduer udgør nu gravens flankering. Kan du så lære, din uvorne unge? Du må ikke gå og række tunge!